lige om hjørnet. Den 1. april. Masser af jer har i bytte for vores sjæle fået D-Devils til Grenå for at vise de fedeste rytmer fra de mørkeste dele af helvede. Er I klar til at danse med djævlen? Hvis dig og din djævle skal have plads på første række til årets varmeste show, har vi stadig bord tilbage, så smid en besked på 31 51 03 26 og book dit bord med det samme spørgsmålstegn. Kunne de hurtigste djævle få en sædeplads? Udopstegn. Hvis du bor dit bord med det samme, eller inden 1. april, så er du inviteret med til en forfest kl. 22 den 1. april til D-Devils med sindssygt billige priser. Vi ses i helvede.